Johannes Møllehave, han var jo om nogen en sprogs mester. Han formåede virkelig at bruge det her sprog på en rigtig god måde. Og det han især gjorde, det var, at han var rigtig god til at binde humor og alvor sammen i hele sit virke, både med den store foredragsvirksomhed, men jo selvfølgelig også med hele hans skriveri, med hans forfatterskab. Da han var 15 år gammel, skulle han aflevere en opgave i skolen. Og så får jeg sådan lige en lille appetitvækker på, hvor nufundig han var. Da skulle han aflevere den her opgave, og så valgte han at skrive den der opgave med en rød pen. Og så skrev han nedenunder til læreren, hvis det gør dem stødt, at jeg skriver med rødt, så kan jeg jo godt gå over til blåt. Og læreren han er med på den, og han svarer, det ville faktisk være praktisk. For da vi gamle lærere, vi kan jo godt huske de røde penne, som vi brugte til at stavne, men det gik måske også, hvis I havde fejl, så brugte man jo den røde. Så det var sådan lidt allerede som 15-årig, et lille forsmag på hans virke. Han begyndte allerede året efter som 16-årig at skrive revytekster og blev også kendt for meget revyvirksomhed. Den jeg så har valgt, her De Hellige Tre Konger, og det kan være, der er nogen, der kender den, den er jo i hvert fald ikke ny. Men han skriver først, at den har han skrevet til sin datter, som måske er blevet for gammel til den slags. Nu får vi se, hvad I synes. De hellige tre konger kom lidt for sent afsted. De skulle jo først have røgelse og guld og myre med. Og Kasper løb og Melchior løb. Til sidst kom Balthasar. De havde en kalender hver, som du vel også har. Den får man i december i alle verdens hjem, og lige så snart man vågner, skal man åbne for en lem. Og Kasper havde vældig travlt og følte sig lidt svedt, for inden han fik pakket, skulle man åbne nummer et. Og Melchior nåede ikke at få snørt sin sko, før han på sin kalender skulle åbne nummer to. Men det var værst med Balthasar, for han kom ikke frem, før det var blevet 10 for ham at åbne nummer 5. Og Kasper løb, og Melchior løb. Til sidst kom Balthasar. For de kom lovligt sent afsted, da de drog hjemmefra. For ham, der solgte røgelse, holdt lukket 6. dag. Og hvor får man så røgelse, som man kan brænde af? De løb omkring i boderne og spurgte hvem som helst. De fandt de en bagbutik. Hurra! Så var de frelst. Der hang 3 fine pinde, så de købte hver en pind, men der var ikke tid til at få pakket pinden ind, for de skulle skaffe myrer først, helst myrer ren og skær, og så mødte de en kone, som de købte lidt af hver. Og Kasper løb, og Melchior løb, og til sidst kom Balthasar, for de kom lovligt ind et sted, da de drog hjemmefra. For Kasper sov for længe, og Melchior faldt om kul, og Balthasar løb hjem igen, for han havde nemlig glemt sit guld. De skulle jo til fødselsdag, og havde også lyst, men der er langt til Bethlehem, når man har slået i øst. Og de havde hver 10 koner, og hver et pragtfuldt slot. Det blev til 30 afskedskys. Farvel og have det godt. Og kufferten var pakket, og der var tung og fuld af myrer og af røgelse og af det pure guld. Og Kasper råbte, skynd jer lidt, og Melchior råbte, flyv, for de kom først afsted den dag, de åbnede nummer 7. Og Kasper løb,
og mælkerløb, og til sidst kom Balthasar. Og julegaver har de med. Det kan du tro, de har. Og de har været muldyr med, som de kan ride på. Men skal man over bjergene, må man slå af at gå. Og Kasper gik, og Melchior gik. Til sidst kom Balthasar. De svedte, mens de slæbte på de kufferne, de bar. Så kom de til en lille kro og lagde sig en for en. På rejsen næste morgen brækkede Kaspers dyr sit ben. Og Melchior blev forskrækket, og Balthasar blev gal, for de måtte vente på et dyrehospital. Og dyret fik en skinne og en bandage på, men hele vejen haltede det og kunne dårligt gå. Og sådan fik de dobbelt travlt og ingen tid til stop, fordi man på kalenderen skulle lukke 8 op. Og 1000 kilometer var der mindst tilbage nu, og derfor løb de alle tre så hurtigt som de kunne. Og Kasper løb og Melchior løb, og til sidst så kom Balthasar. Og månen hang på himlen, for den lyste ren og klar. Så spiste de lidt aftensmad og drak en kande vin, og fik en plads i teltet hos en gammel beduin. De lå i soveposer, op ad teltets vindueskarm, men knap ikke poserne, for natten var så varm. Dog blæste der en brise, så en kølig nattevind, så de hellige tre konger, de sov sødt og roligt ind. Men da de næste morgen tog kurs mod Bethlehem, der fandt de deres kufferter låst op og halvt på klem. De hellige tre konger fandt hver sin kuffert fuld af røgelse og myrer, skær, men der var ingen guld. En tyv var midt om natten listet ind i deres telt. Så måtte de til byen først, hvor sagen straks blev meldt. En ørkenpolitibetjent fandt snart en tyveknægt. Han bar en sæk på skulderen, en sæk med overvægt. Først svor han på, at sækken der var fuld af rent kanel. Men han blev sat i fængsel med sin kone og kamel. Og mens han stod og råbte der af lutter og raseri, så åbnede man for sækken, og alt guld lå deri. Det var tre glade konger, som skyndte sig afsted, for det var højst nødvendigt nu, at de fik guld med. For røgelse og myrer er intet uden guld. Det er som at forære det rene lommeuld. Men i hvor havde de dog travlt, det dumme tyveri. For inden de kom videre, skulle man åbne 9 og 10. Og Kasper løb og Melchior løb, til sidst kom Balthasar. Og vent på mig, skreg Balthasar. Løb til, var deres svar. Hvordan skal de nå frem til jul? Og tror du, det kan nås? Husk, rejsen måtte gås til fods, for fly kunne ikke fås. Og før de nåede bjergets pas, hvor der var paskontrol, så var man nået til den dag, man åbner nummer 12. De sagde, det haster meget, vi skal helt til Bethlehem, og paskontrollens veje, pas på dalen. Der er en masse røvere, som plyndrer alle folk. De åbner alle kufferter og truer med en dolk. Så har I noget i kufferten af nogen som helst værdi, så skynd jeg lidt at fjerne det og lægge noget andet i. I muldyrsalen gemte de det dyreste guld, de bar. Og forrest gik de andre to, og bagest kom Balthasar. Så fandt de gennem dalen. Ved et skilt med Bethlehem kom 24 røvere, som ville plyndre dem. Først bandt de hver af kongerne, forsvarlig med et tov. Så blev de ført ved middagstid til røverbandens skov. Og røverkonen var så ond. Man hørte hende le. Det morede hende kongeligt at se dem alle tre. Hun sagde, luk op for kufferten, og guldet denne vej. I kan beholde kufferten, men guldet snupper jeg. Og røverkonen åbnede selv, fordi hun var så fræk. Men du skulle se et fjæs, hun fik,
da guldet var gemt væk. Hun råbte, lutterrøvelse og myrerene skær, det kalder jeg for ravelse. Smæk låt for det der. For myrer giver mig hudeksem, da jeg har allergi, så bind de fattige pose op og lad dem slippe fri. De heldige tre konger slap så ud og var på vej, men nu er det den 13., så de må skynde sig. Og Kasper løb og Melchior løb, og til sidst kom Balthasar, og guld blev i sadlerne og røverne til nar. Og de løb ned ad bjerget til en slette, som var dyb. Desværre var den også fuld af slanger og af kryb. Og pludselig fødte Melchior et stik som søm i skoen, og så faldt han besvimet om. Det var en skorpion. Jeg siger dig, den er giftig. Først bliver det hele benet stift. Hvis giften når til hjertet, så må manden dø af gift. De bar ham til en læge, som vidste alt om bid, og der blev han behandlet. Det tog en uges tid. Først rensede lægen foden og bad en bøn til Gud. Så skar han dybt i foden og trak alt giften ud. De stod og holdt hans hænder. Han græd, da lægen skar. Han fik et kys af Kasper og et af Balthasar. Og han fik en enestue og saft og sugerør. Og foden blev behandlet og lige så rask som før. Og dagligt fik han modgift på fodens røde hud. Den 20. om morgenen blev Melchior skrevet ud. Så meget tid var gået, så den var grueligt gal. De skyndte sig at løbe fra lægens hospital. Og Kasper løb og Melchior løb, og til sidst kom Balthasar. Så kom de til en lille by, som hedder Abadar. Og der var fest i byen, et årligt karneval, hvor alle folk skal klæde sig ud. Det kræver man, de skal. Og Kasper fik en narhat med narbjæller på, og Melchior fik en maske og blev malet lysblå. Og Balthasar blev bagersvend og lyste mælkehvid, og så kom de til karneval. Men det tog jo også tid. Den 20. om natten var de på vej igen, men de var godt forsinket, de hellige tre mænd. Du kender vel Herodes, hans styrede Jødeland. Den mægtige Herodes, en ond og grusom mand. Han ville myrde alle, som troede hans magt. Nu hørte han forskrækket, profeten havde sagt, at når blandt himmelens stjerner en lille ny kom frem, der skulle en konge fødes, et barn i Betlehem. Og konger skulle komme med røgelse fra øst, og barnet skulle blive til frelse, fred og trøst. Herodes slog i bordet og sendte stegen ud. Han sagde, jeg myrder barnet, det sværger jeg ved Gud. Men hvor skal barnet fødes, og hvor bliver stjernen tændt? Det har man ikke sagt til mig, det er mig ubekendt. Hør, vagtmand, brug din kikkert, og ser du tre på vej, som ligner østens konger, så send dem ind til mig. Så gned han sig i skæget og tænkte ved sig selv, når jeg har fundet stedet, skal barnet slås ihjel. Så snart jeg får at vide, at barnet ligger der, så skal jeg slagte ungen med dette gode svær. Bring mig lidt friske frugter, det store kolde bord, og giv mig lidt at drikke. Skål for mit barnemor. De hellige tre konger kom slæbende afsted. Hvor var de altså trætte og deres muldyr med? Herodes' vagtpost så dem. Hans kikkert var præcis, og han løb dem i møde og sagde, kom ind og spis. Herodes, kaldt den store, har ventet jer med fryd. Men om hans onde planer sagde han ikke en lyd. Man blæste i trompeter, da borgens port gik op.
De hellige tre konger kom ind i samlet trop. Herodes sagde, jeg hilser jer tre, fordi I kom. Som I er jeg en konge, og lige så god from. Skynd jer at finde barnet i gode vise mænd, og kom så her og hent mig, så går jeg med dig hen. Jeg tænker, I har gaver, som er en masse værd. Jeg har den bedste gave, han tænkte på sit svær. Så lå han meget grusomt og gav dem middagsmad. Og alle var de sultne, men ingen rigtig glade. For nok stod der en tjener parat bag hver en plads, og nok var alting kostbart og smukt i hans palads. Nok var der diamanter og megen marmor bragt, men hjerte var der ikke bag alt, hvad der blev sagt. Helst var de efter maden strakt gået deres vej. En slangedanserinde kom ind og slange sig, og der var en, som dansede bag 22 slør, og de fik ægte mokka og ananaslikør. Og dagen gik til ende, og næste dag med den. Da sagde de, at nu måtte de skynde sig derhen. Nu så de på kalenderen, og ved du, hvad de så? De så, der var 2 dage, som de kunne løbe på. Og Kasper løb, og Melchior løb, og til sidst kom Balthasar. Og dyrene var trætte af alt det gods, de bar. Det var den 23. De næsten nåede frem. Men der var dog en dag at gå til byen Bethlehem. De mødte stjernetyderen, som sagde til Balthasar, prøv her at se kikkerten, en stjerne ren og klar. Den har profeten digtet om. Den kommer, som den skal. Den står i dag og lyser ved hotellets lille stald. I morgen kommer Josef og Maria er gravid. De får en plads i stallen lige efter midnatstid. For alle folk skal tælles, hvert rum er lejet ud, så barnet får et kryberum, skønt han er søn af Gud. Herodes ved ikke. Fortæl ham ikke spor. For hvis han ved, hvor drengen er, begår han barnemord. De hellige tre konger, de listede på 2, og stjernen viste retningen, hvor i de skulle gå. Og Kasper gik, og Melchior gik, og til sidst kom Balthasar. Og stallen lå i Bethlehem, og stjernen lyste klar. Så stødte de på Lukas, der siden blev så kendt, fordi han var til stede som den første korrespondent. Og Lukas var en venlig mand, skønt han var journalist. Han hilste på dem alle 3 og Balthasar til sidst. Og skrev om deres gaver, det kunne læses af enhver. De bragte guld og røgelse og myrrerene skær. De hellige tre konger mødte op i samlet flok, men det skete i de dage, stod der skrevet på hans blok. De hellige tre konger måtte rigtig skynde sig. De løb og blev forpustede det sidste stykke vej. I stallen brede fårene, hvor hyggeligt det lød. Maria sad med barnen, som hun vuggede i sit skød. Det var den 24. og døren stod på klem. Og Josef stod i stallen i det fyldte Bethlehem. Og Josef stod og hilste dem, et smil til hver især, og frem kom guld og røgelse og myrre, ren og skær. Og stjernen over stallen hang ung og stærk og gul, så nåede de vise mænd at komme frem til jul. Og selvom vi har lige så travlt, så vil vi mindes dem og fejre jul som dengang, de kom frem til Bethlehem.